Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag skal vi altså prøve noget lidt anderledes end det vi har prøvet før indtil videre, i hvert fald i FIFA 19. Og det er altså Squad Building Challenges. Ikke noget nyt for mig, kan man sige, fordi jeg har lavet sindssygt mange af med FIFA 17. Jeg tror jeg lavede et par stykker i FIFA 18 også, men altså, eller det ved jeg sgu ikke rigtigt om jeg faktisk gjorde. Jeg ved i hvert fald bare en ting, det er at jeg vil sindssygt gerne begynde at lave dem lidt igen, fordi det er sådan. Det er sgu egentlig meget, hvad kan man sige, stille og roligt. Sådan, man kan bare sidde stille og roligt og hygge sig med det, og så er der en chance for, at du pakker noget godt. Og hvis man pakker noget godt, jamen så har du bare en endnu federe video. Så det er bare sådan, jeg har intet at miste på ved at optage det her. Altså hvis det bliver helt slemt, så lad os selvfølgelig bare med at lægge videoen op. Men i hvert fald, jeg tænker, vi skal sgu i hvert fald bare i gang med de her nøglekampe her, som EA har udgivet for nogle dage siden. 3 dage tilbage er der til den dag, jeg laver dem nu. Der går så lige noget tid, inden I ser dem selvfølgelig. Så lad os kigge på det i hvert fald. Jeg har været inde selv lige at kigge til at starte med på nogle af dem her, og se om jeg rent faktisk sådan havde nok i klubben til at kunne lave det, og det har jeg altså. Så jeg tænker sådan set bare, at vi hopper straight into it. Vi skal lige se til at starte med, vi får altså en premium spillerguldpakke for at klare selve hele nøglekampen. Det er vist den. Er det ikke en 25-guldpakke, mener jeg det er? Blandet spillerpakke, den er en lidt skraldpakke. Jumbo guldpakke, det er vel en, er det sådan 12,5k pakke eller sådan noget, en eller anden det der nye, de lavede for sådan et år siden eller to år siden eller sådan noget. Vi får en spiller sølvpakke, også virkelig skrald, og så får vi en præmie guldpakke, 7,5k pakke. Det er sådan okay, så ikke lige frem de bedste rewards, men altså det er altså, rewards er rewards. Så jeg tænker sådan set bare, at vi hopper som sagt direkte ind i det, og vi skal så starte med Chelsea vs Liverpool. De spillede selvfølgelig, som I ved, i weekenden, for det blev 1-1. Rigtig, rigtig spændende kamp, også et helt fair resultat, må jeg indrømme, som Chelsea-fan. Og vi skal altså bruge enten en spiller fra Chelsea eller fra Liverpool. Så selvfølgelig er det jo bare det, vi starter med at gøre. Lad os se først og fremmest, hvad har vi fra Chelsea? Der har vi i hvert fald to spillere. Jeg ved, de begge to er låst også oven i købet, så vi kan sagtens smide dem ind. Vi har Jordan Henderson og Origi fra Liverpool. Vi skal have max 4 fra samme liga, så vi kan altså ikke bare køre fuld Premier League. Mindst to sjældne spillere, det kan vi godt gøre, det er ikke noget problem. Det jeg tænker vi gør, det er, at vi smider Loftus-Cheek ind her, og så kører vi måske noget ren Premier League, sådan, hvad kan man sige, i venstre side, så hvis vi nu smider Iwobi ind her, for eksempel Damian ind på venstre bakken, og Bamba ind her. Lad os lige starte med at se, fordi jeg ved godt, at de kun får gule streger alle sammen, så det er ikke sikkert. Altså 85 holder ikke lige fra det højeste, kan man sige, så vi prøver at se. Nu kan vi prøve i hvert fald at se, om vi har en målmand, vi kan smide ind. Måske en sjældne en også. Begovic, den kan vi ikke rigtig bruge. Ellers har vi overhovedet nogle sjældne målmænd. Der var vist der. Vi har Pavlenka låst, men nej, jeg ved ikke rigtig. Jeg kunne ikke finde på at smide ham på sådan en squad building challenge her. Hvis vi nu smider Sportiello ind for eksempel på målmandsposten, og så smider vi, så laver vi, kan vi køre noget CA herovre i hvert fald, så lad os gøre det. Eller okay, det kan vi ikke rigtigt, fordi dem her bruger jeg på mit hold. Jeg bruger sådan set De Maio på mit hold. Ikke fordi han er sådan vildt god, men jeg tror egentlig gerne, jeg vil beholde ham alligevel til at starte med. Så det bliver ikke serie A i hvert fald. Så lad os lige lad os komme ikke med målmanden her. Har vi andre målmænd? Vi har ikke, ja, ikke for serie A selvfølgelig. Har vi, hvad med Ligue 1? Der har vi ham her. Det ser sgu meget godt ud. Har vi nogle franske CB's? Det har vi faktisk. Vi har ham her. Han kan vi godt tage, for så får vi den ene sjældne spiller, vi skal have. Hvad med højre bak? Sar passer sgu meget fint. Central midt, spørgsmålet er så nu, hvad vi gør heroppe, for der er 4 pladser tilbage. Om vi nærmest skulle smide, har vi ikke? Jeg tror faktisk, vi har måske en bedre måde at gøre det på. Hvis vi nu i stedet for smider en Premier League angriber ind på toppen, vi kan se, at vi kan smide Dini ind for den sags skyld, fordi så får vi lidt grønt link her nemlig. Og så kan vi i stedet for smide en anden centerback ind, også fra Ligue 1 her, så der smider vi selvfølgelig bare Pettin ind. Og så kan vi jo køre en eller anden whatever liga på de sidste 3 pladser her, som er der noget Bundesliga eller sådan noget. Hvis vi tager Guzman for eksempel, Pulisic og og ham her, Fulkuk, tror jeg han hedder. Yes, det passer sgu meget godt. Mere end rigelig kæm, mere end rigelig, hvad hedder det, rating. Så det er skide godt. Vi fortsætter til den næste. Real Madrid vs. Atletico Madrid blev 0-0 spillet, også i weekenden. Og det var ikke ligefrem den mest prængende kamp at se. Det er generelt ikke særlig prængende at se Real Madrid spille lige for tiden. I hvert fald lad os se, hvem har vi fra. Først og fremmest Atletico Madrid, der har vi Correa, Savic. Okay, to rimelige, sådan okay, højrelated spillere. Hvad med Real Madrid? Der har vi kun Kjellin Navas på lån, så vi skal bruge en af dem her. Så jeg tænker, Correa er ret oplagt. Fordi jeg tror nemlig heller ikke, at han går for noget sådan overhovedet. Nej, det gør han ikke. Okay, så vi skal have 3 spillere fra Liga Santander,
og vi må max have 3 forskellige klubber. Okay, så den kan godt blive lidt tricky. Hvad har vi overhovedet sådan rigtig fra La Liga af? Måske nok ikke lige frem det mixte. Lo Celso kunne vi godt sætte ind i hvert fald. Det bliver svært, det der med klubberne. Det bliver rigtig, rigtig, rigtig svært. Men nu må vi se, hvor langt vi kan nå. Jeg tror faktisk, det ligner, at vi har rigtig mange spillere fra Celta Vigo. Det kunne vi sgu egentlig godt køre med. Ikke fra Celta Vigo, sorry, det er Real Betis, jeg mener. Men også Celta Vigo, for den sags skyld. Real Betis, ja, der kan vi se. Milan Cavallo sælger jeg nok ikke ind på det her hold her. Kan jeg vide, hvor meget han overhovedet går for Cavallo? Jeg kan ikke huske, jeg tror, jeg pakkede ham i en låst pakke, så det kan være fuldstændig lige meget okay. Joaquin kan vi selvfølgelig ikke bruge. Vi kan bruge... vi kan se, ja, vi har jo hele... Vi har fucking mange spillere fra Real Betis, åbenbart. Okay. Så der er man her, og målmanden ind her. Joaquin, I guess vi kan smide om på venstre midt. Det kan også være, vi har en anden venstre midt. Altså nu må vi lige se, hvor, sådan, nu skal vi prøve at holde det så meget ned som overhovedet muligt, fordi vi har sådan set allerede alle tre hold, inden vi må bruge. Shit. Så that's not good. Så vi er nok nødt til at smide Carvalho ind, men han er bare højt rated. Jeg synes, det er så spild at smide ham ind på den der. Lad os se, hvilken La Liga-klub har vi ellers sådan mange spillere fra. Det kunne godt være Celta Vigo, faktisk. Jeg tror godt, vi kunne gøre det med Celta Vigo. Så det tænker jeg i hvert fald, at vi gør, hvis vi nu smider ham ind heroppe. Og vi har Bufal. Jeg ved godt, at vi også har Sisto. Det er sådan lidt irriterende, at vi har mange på sådan de samme pladser. Men sådan er det. Jeg tror sådan set godt, det kan gå op. Hvad hvis vi bare smider spillere ind for resten af klubberne nu? Hvis vi har ham her og Savic. Damn, så mangler vi én Kem. Oh wow. Er der noget, vi kan gøre for at gøre Kem bedre? Sådan helt seriøst. Ingenting. Well, jeg synes, det ville være lidt spild. Oh. Okay. Well, that worked. Okay, skide godt. Vi sender den her sted. Det var sgu egentlig meget fint, vi fik klaret den der på den måde. Jeg ved godt, vi smed mange spillere væk, men... Altså, okay. Whatever, vi skal nok få dem hurtigt igen. Det er sgu egentlig ikke så meget det. Ligaen også skal vi til nu, så bruge 3 spillere minimum fra ligaen også. Og max 4 for samme nation. Altså, det tror jeg egentlig ikke rigtig bliver noget problem. Jeg tror egentlig bare, vi prøver bare at se, hvor langt vi kan komme. Bare på at bruge ren liga NOS-spillere. Bare hvis vi bare tager for klubben af. Vi har først og fremmest en målmand her. Højre back, perfekt. Center backs, perfekt. Venstre back, perfekt. Og de er alle sammen også fra Portugal. Og det er bare sådan, vi må nemlig max have 4 for samme... jeg er dum. Glem det der. Okay. Vi skal også have, hvad var det? Minimum 2 guldspillere. Okay, godt. Vi har en angriber. Ja, Brasilien. Okay, cool. Højre ving, der har vi ikke rigtig nogen. Venstre ving, har vi ikke rigtig nogen. Har vi overhovedet sådan... Hvad har vi nu? Nu er det det, vi skal se. Hvad har vi ellers så fra ligaen? Vi har en venstre midt. Perfekt. Gudel skulle også godt bruges. Og jeg tror faktisk også... jeg tror faktisk, det er lige før, vi kan klare den, hvis vi gør sådan her. Vi smider ham ind her. Så har vi en CM her. Angriber. Ja, så skal vi jo sådan set bare have en whatever... Altså, literally bare en fuldstændig random CB. Så I guess, at vi bare smider, eller bare, jeg tror, vi er bare en random spiller, altså jeg tror, vi får nok. Det er bare at gøre sådan her, så lad os bare tage sådan, hvad er det lavest rated, vi har sådan overhovedet i klubben. Vi har Smedstrup, dansk målmand fra Sønderjyske. Yes, goodbye. Okay, og så har vi altså en tilbage nu. Feyenoord versus Vitesse. Vi skal have minimum 4 spillere fra Holland, minimum 4 spillere fra S-divisionen, og... Max 4 spillere fra samme liga. Okay. Okay, se, den er lidt tricky. Vi kunne måske, hvis vi kører ren... Det er lige før, jeg tror, vi kunne køre ren æresdivision ned i forsvaret, fordi så er den jo sådan set sorted. Men det får vi selvfølgelig lige at se. Sådan er bare Van Beek. Okay, så langt så godt. Målmand. Okay, så kommer vi ikke rigtig længere. Hvad med midtbanespillere? Come on. Jeg må have nogen jo. Ja, det har jeg sgu sådan set også. Okay. Okay, så det er sgu egentlig meget godt. Hvis vi nu gør, så smider vi ham væk. Og hvad gør vi så? Jo, ved du hvad, vi kunne finde ikke også smide ham ind. Jeg vil egentlig gerne helst have, at de er fra Holland. Eller de skal sådan set også være fra Holland. Det siger de i selve instrukserne. Sådan der.
så har vi 4 spillere fra Holland, alle fra æresdivisionen osv., så det hele kører egentlig bare perfekt. Vi skal have kun 80 Holland, det er ingenting. Så altså, vi kan lige skal bare sådan køre en lille hurtig sideliga ned på målmandsposten. Hvad har vi her? Vi har en fra MLS, har vi en CB fra MLS. Det er der kun en måde at finde ud af på, det er selvfølgelig ved at gå hen og kigge. MLS. Det har vi. Ja, jeg tror sådan lidt, det fungerer. Så skal vi sådan set bare have sat et angreb på plads. Og der har vi først og fremmest den venstre vinge, Sessegnon Young. Vi skal bare køre Premier League, så angriber. Vi kan smide... Austin ind, fordi Sessegnon Young er... Ja, han er vist, han er fra England. Højre vinge har vi ikke rigtig nogen, men... Altså igen, vi kan bare... Vi kan smide whatever vi har lyst til ind på den her plads. Er vi enige om det? Skal vi lige prøve at se bronze? Lad os bare gå ned til vores absolut lavest rated bronzespiller igen. Det ligner altså en... ham her, Holder. Det gik meget godt med at udtale navn. Og vi er altså done. Wow, okay. That was pretty easy. Så ja, vi har altså klaret dem. Gik en leaks. Det tog egentlig ikke særlig lang tid. Nøjdekamp er hermed done. Og vi skal altså bare ind og åbne nogle packs. Vi starter altså bare fra en ende af. Jeg starter med det værste. En spillersølvpakke, fordi der er ingen grund til at rigtigt. Og sådan starte ud med det bedste. Vi skal bare få det her overstået, kan man sige. For en rare sølvspiller, det er lige en, det er, ja, forfærdeligt. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad man har forventet. Jeg kan sige, tilbage i FIFA 13 var det jo meget fedt at åbne sølvspillere, fordi du kunne få rigtig mange gode spillere, som Akbonlahor og Benteke og Lukaku og, hvad hed ham der fra, Mayuka også. Altså, der var så mange sindssyge spillere, og her er det bare sådan lidt, ja, whatever. Jeg tænker, det vi gør nu, det er, at vi tager blandet spillerpakke, fordi det er faktisk sådan, det er nok den anden værste pakke, vi har her. Sådan, det er faktisk en virkelig dårlig pakke generelt. Og der kan I se, hvorfor. Denisov får vi, yeah, whatever, for Busman. Stadig det fedeste navn ever. Kommer jeg til at sætte den ned til Kviksal? Det var ikke det, jeg ville. Kan man ikke... skal man rykke alle sammen manuelt op igen? For fuck's sake. Okay. Send til klub. Tak. Og ham her. Han skal quickselles. Sådan er det. Lige om, hvordan det fungerer. Så kommer jeg til nogle lidt sjovere pakker nu. En premium guldpakke. Først og fremmest 7,5 kr. Pack. Lad os se, hvad vi får her. Vi havde ikke sådan det vildeste held i vores pakkeåbning her den anden dag. Vi får et board den her gang. Okay. Så langt så godt. Belgien. Venstre midt. Og Carrasco, jeg var lige sammen. Man ser, man får en belgisk venstre midt, og det er et board, og så ser man det der klublogo, og så er man bare sådan, jeg har aldrig set det logo før. Okay, det var faktisk Carrasco, fordi han er selvfølgelig, som vi alle sammen ved, skiftet til den kinesiske liga, og grund til, at jeg aldrig har set logoet før, det er, fordi at den kinesiske liga først lige er kommet til i år. Og wow, hvor er det en skam, at han spiller i den kinesiske liga, fordi... Hold kæft et kort, og hold kæft, hvor ville han have gået for rigtig meget, hvis han ikke spillede i sådan en skrald liga. Han går stadig, altså han sælger jo stadigvæk, of course, men ja, det er faktisk rigtig ærgerligt. Jeg blev ret hyped, da jeg så, det var bort, og det var belgisk, og så får man Carrasco. Men altså, oh well, jeg tror, vi til at starte med, tror jeg egentlig bare, vi beholder ham. Jeg har ikke nogen grund til at sælge ham, når han ikke går for sådan det meste, og sådan kortet også rimelig godt. Altså, eventuelt en super sub, kunne man jo sige. Måske. I hvert fald, vi har gået videre til den næste pakke, Jumbo. Guldpakke, hele 24 kort er ret stor pakke faktisk, men kun 3 sjældne, så det er jo ikke lige frem fordi sådan, man kan få det bedste. Lad os se, hvad det bliver. En gang et board, vi får Schweinsteiger, okay. Det er jo et kendt, altså kendt, familiært ansigt, kan man sige. Legende, rigtig stor legende. Det samme med Jovetic, for den sags skyld. Wow, okay. Han er ikke 80 anskilt længere. Jo, men nok heller ikke, altså han har ikke særlig godt kort, kan man sige. Schweinsteiger, Jovetic, altså, ja. Ikke ligefrem den bedste pack, men whatever. Kan vi vide, om den her den går for noget? Jeg vil lige prøve at gemme den. Ja, jeg prøver sgu lige at gemme den. Atlanta Uniteds trøjer. Wow, de er ret fede. Okay, Kyssel den her. Og så lad os eventuelt lige... Ja, lad os bare... Så gemmer vi bare resten af klubben. Kyssel det her, og hopper os videre til den sidste pack. Premium spiller guldpakke. Come at EA. Come on. Give us something. Et board måske. I det mindste. Kunne være. Ja, vi får et board. Okay. Så langt så godt, spansk, CM, Villarreal, okay, og vi får trigger også. Ja. Well, det var så ikke lige så godt. Well, altså to boards, hvor vi begge to, sådan, man kan sige, at vi begge boards var det sådan, at, ja, det var lidt, måske en lille smule underwhelming. Trigger også, fin spiller, men,
Altså når man får et board, så kommer håbene bare rigtig højt op. Og så synger de bare så lavt ned, når man finder ud af, at man ikke får en skid. Så ja, så jeg tænker, at vi gemmer dem selvfølgelig. Nej, jeg skal ikke sende. Hvad laver jeg? Jeg kan ikke finde ud af det her system. Op på transferlisten med dig. Op på beholdkort med alle jer igen. Bortset fra ham den ene, som der var en dublet. Du skal kviksælges. Og vi gemmer jer i klubben. Og så går vi videre sådan der. Boom. Så er vi done, og vi fandt ud af det. Så ja, det var altså det for den her squad building challenge video på kanalen. Det var faktisk super sjovt at lave. Man kan sige, ikke de bedste packs, men stadig fint at lave. Og altså, det er jo en decent packs, og vi tjente samtidig på det, fordi jeg brugte ikke en eneste coin på at lave, altså at købe en spiller på at lave SBC'erne rent faktisk. Altså, mig der squad. Jeg ved ikke, om at jeg har noget, jeg rigtig gerne vil se mere af på kanalen sådan fremover. Eller det kan også være sådan, det kan være, at nogle af jer måske tænker, jeg vil gerne se alle squad building challenge videoer, hver gang der er nøglekampe, hver gang der er et eller andet, vil jeg gerne se det. Det kan også være, nogle af jer måske har det sådan, I vil ikke se det overhovedet. Måske er der også nogle af jer, der har det sådan lidt, jeg vil gerne se det, men kun hvis du får noget godt på en eller anden måde, kan man sige. Altså hvis man får, eller siger, man får en walkout eller en inform eller et eller andet, sådan, der har af betydning, så kan der også være nogle, der tænker, jeg vil kun se det, hvis det er det. Altså det er fuldstændig ligegyldigt, jeg vil gerne høre jeres mening i kommentaren, fordi hvis der ikke er nogen, der gider at se det hver eneste gang, så gider jeg jo heller ikke at lave det hver eneste gang, fordi så er det jo bare lidt spild af tid, eller kan man sige. Altså ikke fordi det gør så meget for min skyld, men jeg vil gerne høre jeres mening, jeg vil gerne høre, hvad I har at sige til det i hvert fald. Så skriv det lige ned i kommentaren, vil I gerne se mere af det, mindre af det, kun en gang imellem. Altså kom med jeres forslag til det, og så vil jeg selvfølgelig lige kigge på det til næste gang. Udover det, så er det sikkert at sige en tusind tak, fordi alle som er alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses.